Solen skinner, flaget er hejst, og der er skænket op her til reception. Velkommen til Kunst på Øen på Øens TV. Vi er taget til åbning af den officielle bornholmske kunstrunde, som løber af stablen her i Kristi Himmelfartsdagene. Og det er jo tredje gang, at der er kunstrunde, og det er nu andet år, at man har valgt at holde en fælles udstilling fra alle de deltagende kunstnere, det vil sige, at alle har kunne levere et værk ind. Og det har de så hængt op her, både den store sal og de små sale her, fordi i år er de oppe på hele 129 numre. Og det er jo utroligt, at vi har så mange kunstnere og kunsthåndværkere på Bornholm. Men det er faktisk endnu flere, fordi der er jo nogle udstillingssteder, der repræsenterer flere kunstnere. Så det er rigtig mange, og der er meget at se på, så vi må hellere se at komme indenfor, så vi kan høre talerne, når de åbner. Ganske kort, inden jeg giver ordet videre til Peter fra Destinationen, vil jeg byde velkommen på museets vegne. Dejligt at se så mange mennesker, dejligt at se så mange, der har lyst til at deltage i kunstrunden. Og jeg håber rigtig meget, at I får en succesfuld kunstrunde med et godt salg. Velkommen. Tak. I år der er det tredje gang, at vi holder kunstrunde på Bornholm. Og igen i år, for tredje år i træk, så er der rekordmange kunstnere, som har valgt at deltage. Kunstrunden er blevet en dejlig tradition. Og den viser det store udvalg af værker, der bliver skabt rundt omkring på hele Bornholm. Sidste år der lavede Gudhjem Museum for første gang sådan en stor fællesudstilling, som den vi har her i dag. Og det var en stor succes, kan jeg godt tillade mig at sige. Og derfor så er vi glade for, at det samarbejde det har kunne fortsætte med Claus i spidsen. Og i spidsen for det store arbejde, der ligger i at lave sådan en mangfoldig udstilling, som den vi har her. Vi har i år, udover det, som kunstnerne selv spytter i kassen, fået støtte fra Kunst- og Kulturrådet. Det er ikke kun rundkirker, der får støtte fra den kant. Og jeg vil også sige, at jeg har ikke undladt at gøre giverne opmærksom på den betydning af økonomiske betydning, som kunstrunden også har for Bornholm. Noget nyt i år, det er, at på lørdag kl. 13, der bliver der i Hasle afholdt en kunstauktion. Og det er cykelholdet Team Rynkeby, som har fået stablet den kunstauktion på benene. Og der har de fået doneret 50 værker, blandt andet for mange af de kunstnere, der udstiller her, men også andre. Og det vil jeg gerne opfordre til, at man tager hen og kigger på. Der er et rigtig flot udvalg. Så er det lige om lidt, at dørene bliver åbnet rundt omkring på Bornholm, og min opfordring til jer, det skal være, at I tager en lang tur rundt på Bornholm, og at I også tager nogle chancer, når I kører rundt. Og det, der er jo mange andre end jer, der skal ud og kigge på kunst, men det håber jeg, at mange andre gør. Og så vil jeg gerne give ordet til Torben Rønne Larsen fra Kommunalbestyrelsen, som har været så venlig at komme og åbne udstillingen for os i dag. Jamen, jeg vil starte med at sige tak for invitationen. For begge mig med kunst, det er vel ikke noget, at der er sådan helt naturligt. Og jeg vil starte med at sige, at det er faktisk enormt spændende. Det er tredje gang, der blev nævnt før tradition. Vi trænger til mange traditioner på Bornholm. For når vi har traditioner, så trækker vi folk til Bornholm. Det vil altså sige, at der kommer nogle skillinger i kassen til vores butikker, til vores færgefart, men så sandelig også til det klientel, der jeg regner med, at der møder op her. Det er vel udstillerne, der er her. Reklamemæssigt ved jeg ikke, hvor meget der er blevet gjort for det, fordi jeg mødte det ingen lige i Google en gang. Og det, der ligger mig meget på sengen, det er sådan kunstrunden. Eller nej, det hedder det ikke. Det hedder antikrunden i Sverige. Det er jo noget, der er et kæmpe event, hvor man flytter rundt. Vi har noget pangdang her i Danmark, hvor man tog på de gamle slotte, så kommer folk løbende med alders ting. Og hver eneste gang, så søger man, når de her kunsthandlere er der, man søger lokale ting. Og man må nok sige, i det forum her,
på den del af Klatbornholm, der er der et kæmpe udvalg, hvis man vil kunst. Man siger, der sker ingenting på Bornholm. Det er noget sludervrøvl. Jeg tror ikke, der er noget sted i Danmark, vi har så kæmpe et udvalg. Både øde, men så sandelig af kvalitetskunst. Når jeg kom ind ad døren, så faldt jeg lige fra det unge dame, der hænger der. Jeg synes, det er lidt ude billede, men ej, jeg må ikke sige højt, men jeg har faktisk forelsket mig i det billede, men jeg skal nok lige være med tyve, for det har jeg ikke ro til. Og så har jeg tænkt på, hvad skal jeg sige ud over det? Jo, jeg er smedehår. Jeg har stået lærer som kunstklein i Mirakel Smed op hos Anders Jensen og søn, eller Jensen, som det hedder i dag. Og jeg er født i 1950, og jeg kom med lærer der i 66-67. Og der lavede vi noget, der hed kunsthåndværk, har jeg opdaget. Vi havde sådan firkantede jernstænger, så vi satte op i skruestikken, så tog vi en svensk og den anden, og så drejede vi rundt, så snoede vi det. Og så, ja, den anden lavede selvfølgelig grill, så det kunne krakke sig, men jeg lavede sådan noget lysestav, man kunne hænge på væggen, og så og sådan rundt dem i midten, og så gik man ned hos Sima Madsen på store tår, eller lille tår dengang, og købte en hænkesten til 25-30 øre. Det var mange flotte forskellige motiver og farver. Den satte man sig ind og så et jernstykke ud, og så en liden ring, eller rør med svejste på, og kunne sætte et lys i. Så det var brugskunst, men det tænkte vi ikke dengang. Og mange andre, de havde jo Robert Storm Pedersen, eller havde ikke Storm, der havde han. Robert, han der store, Robert, ja. Der lavede jernkunst. For først var ikke jernkunst, for først var det brokkassen. Og der var en anden, der var faktisk ret gode til Gud og fik et brokjern og svejse sammen. Og jeg tænker kunstner på Bornholm, ja det gjorde jeg faktisk. Jeg vidste, at han var kunstner, før jeg kom højere op i mit liv i 1957, startede jeg på Vestre Skole i Rønne, og der var vores klasselærer, Paul Haug-Fagsbøl, som i hvert fald satte et kæmpe fingeraftryk på Bornholm. Jeg ved ikke, om hvilken grund, at han kunne huske mig, men som voksen, gør det op i rundt, så flyttede vi ned i Lillegade på landsiden, og han boede i Grønnegade, som i en fortsættelse af Lillegade. Og når vi så krydsede hinanden i krydset, så kunne han tjene mig, selvom han havde set mig som liden knægt der i første og anden klasse for rigtig mange år siden. Hans malerier, ja, der har jeg ingen erindring om. Og jeg vidste slet ikke, at han var kunstner eller kunstmaler, eller hvad det hedder. Så når man der i 50'erne, der var der meget bytte eller deleøkonomi. Jeg kan sige, at jeg lige blev klippet en syre, 250 kroner, men det havde vi i hvert fald ikke ro til, dengang jeg var bælge. Så havde min far en god ven, og han endte sine dage hen og givet et meldsted, det var Rehfeldt. Han var jo oprindelig barber. Og min mormor, hun stammer fra Holkadalen, de der to husen, der ligger parallelt, det røde og det gule, jeg ved ikke, om de er andre farve. Og så skulle vi jo selvfølgelig give en besøg af mormor, men vi skulle altid ikke om Rehfeldt, for vi var tre bande, og vi skulle klippes. Og hvad fik min far så med hjem? Han fik selvfølgelig gamle stole, der var knægt, og skulle lappe sammen, for han var tømmersvend eller snekkersvend. Så dengang byttede man, og så har jeg et hjem, var jo støbt hjem, der var fyldt op med Rehfeldts billeder, og jeg ved ikke, hvad det hedder noget med vandfarver, men mange sådan noget her. Havde vi derhjemme. Jeg har så foræret dem til Bornholms Kunstmuseum, for de var jo hjælpeløse bagefter. De har ikke engang en lokal bornholmsk Rehfeldt-maler, som har haft en kæmpe produktion. Og lidt mere måske ikke direkte mig, som havde noget med kunstner at gøre, men min mormor nede i Holkadalen, hun lejede løftværelser ned til de unge, fattige kunstnere. Om familien skulle undvære mad, det var der ikke noget at gøre ved, men de der sådan søde unge mennesker, der drog sig i forsandelsesamling i tid og utid, og brød ind hos tømmeren for at hente lidt øl og spiritus. Dem havde hun boende, og de kunne ikke betale, så der blev afleveret malerier. Og min moster, hun bor nede i de boliger, der ligger lige herhen i bjerget, og der hænger de. Og jeg kommer ikke til at arve en anden af dem, desværre. Der er en anden af de gode navn, som min mormor havde boende. Men de var søde og rare. Og det synes jeg, det er dejligt. Og så der kunst, det er sådan en mærkelig ting. Jeg kan nok huske en gang for mange år siden. Jeg tror, det hedder installationer.
hvor der sådan, om det var en kugle, en der tabte en kuglepen, eller en klips på gulvet, der stod helt tødrende rundt dem. Og synes, det var et fantastisk stykke, indtil man opdagede, at det var vist nok en fejltagelse. Og det bringer mig hen på, at jeg er jo hjertepatient, og jeg har det ikke altid lige godt, og skal have dem lidt udlysning. Så jeg tænker, tænk, hvis man kommer ind i sådan en stor sal, som længe, man helt alene skvatter om på gulvet på grund af hjertetilfælde, ligger der, og så kommer der sådan en gruppe turister ind, og så nej, en fantastisk installation, i stedet for at se for fat på en hjertestarter og få banket liv i mange igen. Med de her få ord, så vil jeg sige, tak for en fantastisk indsats. Jeg håber, det bliver til glæde for jer, jeg håber, der kommer rigtig mange gæster ud. Men markedsføringen, set for min serie, kunne have været meget bedre. Jeg ved ikke, hvordan man bliver sad, men jeg lover i hvert fald indsigt, når jeg er færdig her, kommer hjem, så tager lige den billeder, og så skal jeg nok lægge den ud på min Facebook. Jeg tror, jeg har 1500 venner på den, så det kan blive bredt ud. Det synes jeg, I fortjener. Tak. Ja. Claus, du er jo ny mand på posten her fra det første år, at det er dig, der står for den her udstilling i forbindelse med kunstrunden. Og i det hele taget er du startet som udstillingsleder her på Gudhjem Museum? Det er korrekt, ja. Hvordan har det været at skulle kaste sig ud i at hænge, er det 106 forskellige numre eller noget af den stil? Det har været super sjovt, men nu var jeg jo også med sidste år til at hænge den anden op, så det var ikke sådan ubekendt. Det har været sjovt, fordi det er sådan meget på en god måde bruget. Ja. Flok, der kommer med deres ting. Ja. Og få det til at blive til en helhed. Det har været sjovt. Ja. Du er selv fotograf, jo. Ja, det er korrekt. Og en meget dygtig en af slagsen. Tak. Men du er ikke selv med i kunstrunden her nu? Nej, det er jeg ikke. Også den årsag, at jeg har ikke noget værksted, som folk kommer ud og besøger. Okay, jeg arbejder jo meget ude i naturen, så jeg bliver svær at finde. Okay. Ja, og det er jo et af formålene med kunstrunden, er jo netop, at man skal kunne finde kunstnerne. Ja. Vi har jo et utroligt fantastisk udvalg af kunstnere og kunstnerværker på Bornholm. Og mange er i forvejen tilknyttet et galleri eller et udstillingssted. Men der er også mange, der sidder hjemme hos sig selv og maler, og som måske er svær at finde. Ikke? Og de har jo så her i kunstrunden åbnet deres hjem eller indrettet et udhus eller en garage eller et eller andet, så man kan komme forbi og kigge. Når det her bliver sendt, så er selve kunstrunden forbi, fordi den varer jo kun her torsdag, fredag, lørdag, søndag i Kristi Himmelfarts ferien. Men man kan jo stadigvæk finde kunstnerne i kataloget, og mange af dem kan man jo så besøge alligevel. Det er jo tanken, at det er derfor, vi bliver ved frem til 3. juni, og andre også har en chance for at se. Det er jo ikke alle, der lige kan komme i Kristi Himmelfartsdagen. Og så har de jo mulighed for at ringe eller skrive til folk og spørge, må vi komme forbi og se, hvad I ellers laver. Nu har jeg ikke lige taget kortet med, men der er jo udgivet sådan en fin brochure også, hvor de forskellige er plottet ind. Så er der jo så nogen, der også lige har, i selve kunstværket har lagt et lille visitkort. Ja. Det er Galleri Jolanta oppe i Gudhjem her. Så man kan finde Jolanta. Billedet har draget en her. Ja, hvis man nu tør tage en, ikke? Ja. Man ikke tror, det er en del af installationen. Ja. Altså, er der jo nogen, der sådan har
valgt ud af deres samling. Men der er også nogen, der har lavet noget specielt til den her kunstrunde. Ja. Og vi står jo over for et, vi skal kigge på her fra 4D. Ja. Men vi kan lige nævne, at der er to østkysthoslads her. Ja. Vi kender jo Cecilie Kaas Jørgensens streg. Fordi hun har jo, selvom hun ikke har noget fast galleri, så har hun jo deltaget både i udstillinger nede på Galleri Benmel, og hun har været med i, hun bliver optaget på den censurerede hvert år faktisk. Ja. Men hun er faktisk også keramiker, og vi mødte jo også noget af hendes keramik op på Grønbæk Skov, hvor hun er en del af Carbos. Ja. Og jeg ved, at hun åbner sit hjem her i kunstrunden, men når kunstrunden er forbi, så kan man sagtens lave en aftale med hende alligevel. Ja. Tilde Lærke Engstrøm, hun er jo bor i Aarsdale og har lavet et lille udstillingssted dernede, men hun er også der alle vegne. Vi stødte på hende, da hun jo lavede sådan noget huskunstnerprojekt op på Kunstmuseet. Ja. Hun er utrolig god formidler, og hun arbejder i rigtig mange forskellige genrer. Ja. Og så har vi en krog af Maja Frandrup, der står så smukt der. Og, ja, den står fint i lyset. Ja, reflekterer lyset. Og hun er jo simpelthen dronningen af glasur. Og der er vi altså nødt til at nævne, at der oppe på Grønbæk Skov i øjeblikket, har hun en soloudstilling. Hun er også med i Akap selvfølgelig, men der er en soloudstilling, hvor hun viser, hvordan hun har brugt den bornholmske jord til at lave alle mulige forskellige glasurer. Den er helt utrolig. Hvis man interesserer sig det mindste for keramik og glasur, så skal man se den udstilling op på Grønbæk Skov. Ikke? Men hun har jo også værksted i Sandvig. Vi har været på besøg hos hende og lavet et program deroppe fra os. Men jeg synes lige, vi skal knytte et par ord til 4D's værk. Ja. 4D er jo sådan en værkstedssammenslutning, som ligger uden for Svanike på vejen mod Østermarie. Og vi har også været derude og tale med adskillige af kunstnerne, men de har valgt at stille op til kunstrunden ligesom som et udstillingssted. Ja, som samlet værk. Ja, og så har de, ved jeg, de har diskuteret, de er så meget sociale deroppe og har gruppemøder, og så har de snakket om, hvordan kan vi præsentere os samlet. Så har de fået den idé med at kalde det fuglespor. Ja. Og jeg har lige snakket med Ulrik Krankel, som er en af deltagerne, som har et tryk med, hvor man faktisk både kan se trykpladen og værket her. Ikke? Og værket her, ja. Men han fortalte, at de både er inspireret af titlen på den kommende kulturuge, Det spor i år. Og så er der jo mange af dem, de er alle sammen inspireret af naturen. Der er jo rigtig mange af dem, der arbejder med fugle og maler fugle. Ja. Så, men man kan jo godt genkende stregen hos nogle af dem der. Jo, bestemt, ja. Så, men de har valgt ikke at komme med navne. Der er nogle af dem, der lige har kommet med et par initialer. Ikke? Så det, jeg kan da i hvert fald kende flere af dem, men dem, der kan man jo komme på besøg på 4D. Der er ikke åbent til hverdag, men de laver nogle arrangementer, blandt andet til påske også. Og så kan man jo komme herop og se det ind til, hvad siger du, den 3. juni. 3. juni, ja. Godt, men lad os gå lidt videre. Yes. Det er også to virkelig gavede kunstnere, som har været med før og været med i forskellige sammenhæng. Hvem er det, vi har her? Ja, det er jo Nemo. Ham havde vi faktisk en udstilling med her sidste år i den gamle stationsbygning. Og det er lidt andet udtryk, han kommer med den her gang. Ja, det synes jeg. Vældig, vældig fint. Ja, meget spændende, fordi det spændende ved kunstrunden er jo at se, om der er nogle af dem, der har været med før, som har gjort noget andet. Ikke? Nemlig. Og Agnete Petersen, Agnete Art, holder jo til i Nexø, men hun udstiller sammen med to andre. Blandt andet Evelyn Noël oppe i Listed her under kunstrunden. Og Agnete var en af de første, jeg havde i studiet, og hun laver jo nogle fantastiske billeder, men jeg synes også, hun har arbejdet meget med et nyt udtryk her. Ja, hun har ramt det godt. Ja. Så har vi mere. Vi skal lige have nævnt det her bagerst, Lene Degette. Hun er jo grafiker og også lærer på kunstskolen, eller det er en del af kulturskolen på billedskolen for børn, og hun er lærer ude på højskolen. Ja.
alle stedsnærværende i det bornholmske kulturliv, men hun er jo selv også en utrolig dygtig kunstner. Ja. Og hun åbner også sit hjem og atelier deroppe her. Så det er jo noget... en sjov. en, der virkelig arbejder med glasuren her. Ja, det må man sige. Ja. Det er rigtig spændende, synes jeg. Det er Sara Aukman. Ja. Som, altså, jeg kommer til at gentage mig selv, fordi det der med, hende har vi også besøgt, men vi har været nede på det brune værksted, hvor både Sara, der er keramiker, og Maja-Brit Selma Olsen jo har værksted, og de er virkelig nogle af de yngre, der er uddannet fra nede fra KADK, som virkelig kan noget. Ja. Og Sara møder vi også op på AKAP-udstillingen selvfølgelig. De er selvfølgelig begge to medlemmer, ikke? En anden keramiker, vi også har besøgt hjemme i hendes søde lille hus i skoven, det er Henriette Jackson. Hende kan man genkende. Hun har den her særlige... Ja, hun har den særlige... ja. Mere grafik i verdensklasse. Ja, kan man sige. Det er Jo, som udstiller her, og som har sit galleri i banken. Ja, som hedder i banken. Ja. Og i Brødegade. Ja. Og der er jo ikke kun åben i kunstrunden. Hun laver jo forskellige udstillinger sådan gennem helt året. Ikke? Ja, med meget, meget. Både sine egne værker og inviterer også andre på besøg. Ikke? Hun har jævnligt på os. Gaia Trampedak, hun er ikke sådan en, man lige overser. Nej, det kan man ikke sige. Og det her værk klapper lige her. Ja. Det var jo også udtaget på den censurerede. Nede på Svanikegården. Ja. Hvor hun fik årets legat, og hun var repræsenteret med både billedkunst og skulptur og hvad ved jeg. Hun er en utrolig spændende kunstner, og hende kan man også opsøge i den gamle hestesportsforretning i Østermarie, hvor hun jo tager imod, også når der ikke lige er kunstrunde. Ja. Og hun arbejder med alle mulige materialer. Hun har også fået en 3D-printer, og der kan man jo også gå ind og finde de der afsnit af Kunst på Øen, vi har lavet op på Skaja i Østermarie. En, vi ikke har været hos endnu, her, det er dem nede i Listed. Det er nede i Listed, ja. Det er ægteparret Lindegård. Det her, det er, hvad hedder han? Poul Lindegård. Poul Lindegård, ikke? Han laver skulptur. Han laver skulptur, ja. Jeg hørte, at det var overskud fra hvad hedder det, Amalienborg Slot, den er lavet i. Ja. Og den forestiller jo også prinsen og dronningen. Ja, den hedder faktisk En afsked med en prins. Ja, det er En afsked med en prins, ja. Ja. Så det er jo på hans leje. Ja. Vældig fin ting. Ja, han har også en spændende historie, som jeg også håber, vi kan fortælle på et tidspunkt. Ja. Og de er jo sommerbornholmer, kan man sige. Ikke? Ja. De har det her Listed værksted og udstillingssted, man kan komme og besøge. Vi kommer også til at møde et billedværk af hans hustru. Ikke? Ja, den er også med. Ja. Herovre. Her hænger to kvinder, som jeg ikke umiddelbart ville tro kunne hænge på samme væg, fordi de er så meget forskellige i deres farveholdning, ikke? Jo, men de hænger jo flot jeg der. Jeg synes, de hænger flot der, ja. Og Anne Cirkula er jo faktisk en af dem sidste, vi har besøgt. Vi har lige sendt to udsendelser med Anne, fordi hun er jo rykket fra kirkepladsen i Rønne og så ud på landet ude ved Stenserby og har lavet atelier derude. Ja. Og hun er jo en utrolig farverig og fantastisk billedkunstner. Det må man sige. Og illustrator er hun også, og alt muligt andet. Men det her billede, det fortalte hun os om, det kan man høre, hvis man genser programmet på YouTube. Det er sådan et af de sådan lidt mere alvorlige af dem, hun laver, fordi at det er to søskende, som... det er meget eftertænksomme. Ja, det er fordi... Man er stadig i glade farver, ikke? Helt sikkert. Men hun har tænkt sådan noget donor ind, at måske den ene skulle være donor for den anden. Ja. Så der er sådan en særlig både kærlighed og alligevel eftertænksomhed blandt de to søskende der. Ikke? Ja. Så,
Ovenover hænger Tone Thunberg. En af de nye, en norsk kunstner, vi har fået til øen. Mm-hmm. Og som vi også har været på besøg også ude i skoven. Men og hun, hende lagde først mærke til, da hun var også fik legatet på den censurerede på Svanegården sidste år. Og var på plakaten. Ja, hun har en helt fantastisk muskusand. Ja, hun havde også en stor hund med. Ja. Her er hun så gået over i sådan noget rent stofligt. Ja. Men jeg synes, vi skal nævne, at hun har jo ikke selv noget udstillingssted, men hun er inviteret som gæsteudstiller op på Engholms Brandpunkt. Ja. Og det var hun faktisk også sidste år. Og de er jo, men de er repræsenteret hver især. Ja. Dem, der er med i Engholms Brandpunkt. Et sjovt galleri, som man helt klart skal opsøge op i Sandvig. Ja. Det er spændende at følge, hvad Tone finder på. Og selvfølgelig også Anne. Så har I fået placeret noget mere skønt keramik her. Ja, det har vi. Og lyset kan få lov til at spille lige. Ja. Begge to medlemmer af CARP også, og også repræsenteret op på Grønbæks Gård selvfølgelig. Susanne Kolnia, hun har sådan en fantastisk genkendelig måde at dekorere på. Ja. Og så meget smuk, blank glasur indvendig, ja. og ofte mere udvendig, men ofte med de her meget dekorationer. Fine dekorationer. Og så, det kan jeg jo se på afstand. Farven, jeg behøver ikke kigge her. Det må være Anna Poulsen. Flot glasur. Ja. Og han har vi også lige lavet program med, fordi han er jo gået hjem på sit værksted efter at have haft travlt med at være hjælpe med at starte keramikfabrikken op. Han har været leder på Jords Museum, han har lavet alt muligt. Men nu sidder han derhjemme og drejer. Og nu kan man komme i deres lille butik og deres atelier lidt uden for Svaneke. Og finde både han og hans hustru Susannes ting. Han laver bare de der lækre farver, ikke? Ja, det må man sige. En anden deltager på Engholms Brandpunkt. Ja. Det er Annelise Olsen, som vi var oppe og snakke med sidste år deroppe også, og som er en af initiativtagerne til Engholms Brandpunkt. Ja. Hvem har vi her for inden? Det mente jeg nok, at det var Torben Hansen. Ja, det er Torben. Jeg vil bare være helt sikker. Ja, ja. Galleri Grødby, han står her som Galleri Grødby, ikke? Dejlig farverig. Det må man sige. Ja. Sjovt billede. Og ja. Det var jo helt valgfrit, om vi ville vende den ene eller den anden vej. Okay. Så man kan se, der er Torben signeret både i det ene og det andet hjørne. Jamen, hvad så med tyren der? Ja, men altså, der er stadig lidt tyr, hvis du vender den. Okay, er det sjovt. Hvis du vender den rundt. Ja, det var sjovt. Så den fungerer på begge måder. Ja. Det er jo ikke mange værker, man kan have hængende hjemme i stuen, som man kan alt efter behov og lyst kan vende op og ned på. Og det er lidt sjovt med Galleri Grødby, fordi den ligger på Grødbyvejen i Grødby, så må man så selv finde ud af, hvor Grødby ligger henne på Bornholm, hvis man ikke ved det på forhånd. En væver, Karoline Du, hvor man kan komme op og se hendes vævestal. Og også en af de gavede, Bodil Brandt, som arbejder både med meget fine former og så ting fra naturen. Et lille træhåndtag. Ja. Her har vi, det er også genkendelig keramik på den gode gammeldags måde, kan man sige, Sigurd Gren, som er meget populær for sin små strikkeskål i øjeblikket. Og så har vi endnu en grand old man, kan vi godt kalde ham. Herr Gibson, ja. Med de helt rene linjer. Som, smukt og simpelt. Det var alt, vi nåede for den her gang, men vi er ikke færdige. Vi fortsætter med at gå rundt og kigge på nogle af alle de her spændende bidrag til udstillingen, som er i forbindelse med Bornholms Kunstrunde. Så følg med næste gang og kom på en rundtur på den, også i de andre rum. Tak for nu.